Halløj derude. God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen her til vores Sermi-webinar hos Halle Gutmann. Jeg kan se, at vi mangler stadigvæk lige et par stykker, som mangler at komme på, men de må indfinde sig, når nu de har tid. Af respekt for jer, der er mødt op. Tak for det. Jamen, jeg hedder Kjeld og arbejder hos Halle Gutmann med det her Sermi, og jeg kunne godt tænke mig lige at tage med en tur rundt i Sermi-universet. Det er jo lige omkring 1. februar, som at man starter op her i Danmark med Sermi-ting. Og det gør man faktisk også i Norge og i Finland. Sverige starter op sidste år i oktober. Så langt så godt. Jeg har min kollega med, Jonas, som er marketingansvarlig. Han er lige lidt med som wingman, hvis der skulle være lidt med teknikken. Så jeg tænker, at jeg snakker nok i en 40-45 minutter, eller et eller andet i den stil. Og når nu at vi er ved at være færdige, så er I velkommen til at stille spørgsmål til os. Og det gør I skriftligt. Det kan I gøre op på den knap, der står Q og A på. Der er på talebobler og spørgsmålstegn. Hvis I trykker på den knap, så kan I derinde stille spørgsmål, og så tager vi dem så bagefter. Så det må være nogenlunde lige programmet for, hvad vi gør nu. Men velkommen i hvert fald til alle mand derude. Sermi, det er jo noget, der gælder for frie værksteder, men også for mærkeværksteder, som har fremmedmærker inde på værkstedet. Altså typisk en større mærkeforhandler, der måske har et karrossericenter, hvor de laver flere forskellige mærker for forsikringsselskaber osv. Men vi ved også, at der er nogle forsikringsselskaber, autoværksteder, mærkeværksteder, der laver lidt indimellem på fremmede mærker. Så det her Sermi gælder også for de værksteder, der gør det. Lidt omkring Sermi, hvordan er det egentlig opstået og så videre. Det vi ser nu, det er sådan lidt et billede af Europa-kommissionen med de forskellige organisationer fra bilfabrikanterne, men også fra den frie del af branchen i Europa. Og bare sådan til info, så de der kasser, de organisationer, hvor at I kan se, der er markeret med grøn, jamen det er der, hvor at Halle Gutmann, de er repræsenteret. Så vi er med lidt forskellige steder. Selve Sermi-delen, jamen det kom jo ud af, at for efterhånden nogle år siden, at man så rigtig, rigtig mange biler blive stjålet og blev flyttet hen over landegrænser og blev brugt til donorbiler, til blev stjålet identitet og så videre. Og det vil man jo godt lidt til livs. Det var man enige om med både bilproduktionen, men også for den frie del af branchen. Og som I kan se derovre til venstre, så er der noget, der hedder ASEA. Det er under bilfabrikanterne. De har jo selvfølgelig deres organisation. Og så er der noget, der hedder over til højre. Der er noget, der hedder FIA og AIRC. Og så ned lidt ude til højre, der er noget, der hedder SECRA. Og så til sidst lidt tilbage igen i midten, der er noget, der hedder FIGEFA. De fire organisationer er så en del af den frie del af branchen her i Europa. Så alt i alt 5 organisationer, der bliver enige om, at vi må altså gøre noget, og de har så lavet noget lovtekst, som skulle med i typegodkendelsesforordningen, og det kommer altså til at hedde Sermi. Så der er ordet og sådan lidt om forklaring og baggrund på, hvad det er, vi står i her. Så vi springer på hovedet ud i det. Sermi, det står for Security Related Repair and Maintenance Information. Så i lovteksten, der står jo, at hvis man skal kode og programmere nogle ting og funktioner på bilernes, hvor man skal have informationerne fra bilproducenternes hjemmeside eller diagnosetester, jamen så fra 1. februar, i hvert fald for noget af de nordiske lande, jamen så kræver det en Sermi-autorisation. Og
Så langt, så godt. Det er jo noget med kodning og programmering af nye nøgler, retmoduler og hvad ellers, der hører sig til her. Ligeledes, hvis det er sådan, man skal have fat i en reparationsmanual på et eller andet omkring en låsecylinder, hvor at den er unik, den information, man hiver ud, at den er unik på stilnummer, så vil man også skulle bruge noget CERMI-godkendelse og autorisation til det. Så det er sådan set sådan ret enkelt på det. Så det her med vores udstyr, i hvert fald for Halle Gutmann, jamen der er ikke noget, der sådan lige umiddelbart vil have indflydelse på vores nuværende udstyr. Alle vores diagnosetester, som kører på den samme, platform, de kan det samme sådan more or less direkte på bilen. Så de kan kode nogle nøgler på nogle enkelte bilmærker, men det er ikke særlig relevant. Det, der er særlig relevant, det er, hvor man får fat i de koder, man skal bruge på testeren. Og det gør man jo typisk på bilfabrikanternes RMI-portaler, eller via noget login på en originaltester. Jeg kan også fortælle, at vores NF-data, tolerancedata, HGS-data, hvad ellers man kalder det, jamen der er der heller ikke nogle ting, som vil have indflydelse på, at der skal laves om i forhold til CERMI. Fordi hvis man tager et ledningsdiagram på en Kia Picanto eller lignende bil, et eller andet, så er det rent faktisk sådan, at det er noget, der er generelt, og det er ikke på et unikt stilnummer. Så det anser man ikke, at man har som noget særligt relevant, fordi at man har et diagram, jamen det gør ikke, at man kan stjæle bilen. Så ikke sådan de helt store ændringer efter 1. februar i år på vores produkter. Og så alligevel, fordi her ved Halle Gutmann, der har vi jo blandt andet vores Max Remote, som er den her fjerndiagnose. Og fjerndiagnosen, det er jo, hvor at vi sidder her i Viborg. Vi er nogle teknikere, der sidder med forskellige originaltester. Og med et VCI ude på værkstedet, jamen der kan man rent faktisk gå ind og så få den her tester fjernbetjent ud til bilen hos jer. Og hvis det er, at man skal have kodet en nøgle, jamen så er det rent faktisk sådan, at både vores teknikere, der sidder i remoten, men også jer, der står med bilen derude, I skal også være CERMI godkendt. Altså det skal begge parter. Så alligevel er der i hvert fald lidt omkring vores produkt, som hedder Max Remote, hvor at man skal bruge en CERMI-autorisation. Lidt mere omkring det her lidt kedelige lovtekst, men det er egentlig bare for at vise lidt om, hvor er vi henne med alt det her. Jamen altså i lovteksten på den her bil, eller nye typegodkendelsesforordning, der hedder 2018-858, og et tillæg dertil, der er der beskrevet, hvordan det her CERMI det skal fungere. Og det gælder for de her biler, der kører med Euro 6-norm, Euro 5-norm, og selvfølgelig de der forskellige afarter af Euro 6, som der er nu. Og vi forventer helt klart også, at det er jo en stor del af Euro 7, når nu vi kommer dertil. Man kan sige, at lastbiler, busser og motorcykler er også en del af CERMI, men det har vi sådan skubbet lidt til side. Vi koncentrerer os om personbiler og varebilerne, her hos Halle Gutmann i hvert fald. Så det er sådan lidt omkring, hvad det gælder, og hvad det kommer sig af, CERMI også fra loven af. Ud fra loven, der er der lavet et CERMI-scheme, som man kalder det. Det er en cirka 60-siders PDF-fil, hvor at der er beskrevet fuldstændig de forskellige roller, og hvad man må og hvad man ikke må osv. Og det er tilgængeligt for alle, men det kommer jeg til sidst i programmet her. Så der er cirka 30 lande her i Europa, som vil blive berørt af det her. Vi ved, at der er mere end 80 forskellige bilmærker her i Europa, der er solgt, som egentlig er en del af det CERMI her, når nu man skal ind og operere med tyverisikrings antiseft-relaterede produkter. Potentielle værksteder i Europa, jamen der er man ude på cirka 500.000, forventer man, at det vil være tilgængeligt for. Og
der gør brug af. Så der er lidt, der rører på sig med det. Sådan bare lige for at opsummere lidt igen på det her CERMI. Hvad er nu lige det gælder, og hvad er lige det omhandler og så videre. Jamen, jeg har sådan 4 små kolonner her, hvor det er sådan beskrevet lidt mere. Hvis du er inde og opdaterer noget, eller kode noget nyt, som der står til venstre herover, så er det rent faktisk sådan, at så skal man bruge et CERMI-certifikat. I næste kolonne, jamen der fortæller man også, at hvis man skal kode og konfigurere noget på nogle styreenheder, som egentlig er relateret til tyverisikringsprogrammet på den unikke bil, jamen så vil det også være CERMI relevant. Skal man logge ind og have nogle specielle oplysninger unikt på et stilnummer omkring startspærre, tyverisikring og så videre inde på bilfabrikantens portal, som er jo egentlig tilgængelig for alle frie værksteder i hele Europa, hvor man kan købe sig adgang for en time, en dag og en måned og så videre. Jamen derinde, der skal man også bruge sit CERMI-certifikat, hvis man skal have nogle unikke oplysninger. Til sidst så er der lidt omkring, at man varsler, at hvis man skal bestille nye dele, både online, men egentlig også ved forhandleren, hvor man er inde på, om man skal købe noget nyt, der kan være relevant for at kan få bilen nu at køre i et andet land, eller klone en bil osv., jamen så skal man også vise det her CERMI-certifikat. Brug det for, at man kan købe nogle styrenheder, eller hvad det nu måtte være. Dog så ved vi også, at bilfabrikanterne rent faktisk godt selv må bestemme 100% hvordan de vil sikre sig, at den, der kommer og køber nogle produkter omkring startspærre tyverisikring på det unikke stilnummer, at det rent faktisk er den person og den rigtige bilejer, der egentlig beder om reparationen og så videre. Måske nogle værksteder, de har prøvet at købe nye nøgler direkte ved en forhandler eller lignende. Der kan godt være nogle fuldmagter og noget, der skal med fra bilejer og det ene eller andet. Men det er lidt en anden sag, men det er i hvert fald noget her omkring, hvad CERMI det ligesom kommer fra, hvad det omhandler sådan lidt mere i detaljer. Så vi forventer, at fremadrettet så bliver der en ensartethed i at arbejde med de her anti-theft, altså tyverisikringsrelaterede produkter på bilerne og varebilerne. Det skulle gerne blive en ensartethed for de frie værksteder. De frie værksteder, der måske er med i dag, de har måske selv eller kender nogle andre værksteder, der har originaltester osv. Og der er det vidt forskelligt, hvordan man køber sig adgang til de her tester, og der især også, hvis man skal have mulighed for at kan kode og konfigurere startspærre på de biler med den unikke originaltester, så er det noget mere omstændigt i hvert fald. Men her med CERMI, der skulle det gerne ende op i, at det rent faktisk bliver mere enkelt og en ensartethed i det, uanset bilmærke. Så der bliver altså åbnet lidt mere op for de frie værksteder. Vi burde kunne lidt mere holde reparationerne lidt mere på værkstedet, inden vi skal sende dem afsted. Men CERMI, det gør jo også, at man minimerer muligheden for svindel og onde hensigter med bilerne. Så jeg vil bare lige pointere, at det her med andre styreenheder, der relaterer til startspærren, det er jo virkelig forskelligt fra bil til bil. Vi ved, at der er nogle tyske biler, blandt andet, når nu at de får skiftet gearkaststyreenheden for eksempel, jamen så kan bilen altså ikke starte, før at nøglerne de er kodet igen. Hvordan bilfabrikanterne de definerer det, og hvordan deres arkitektur på styreenheden det egentlig er sat op, og hvor meget de vil lægge under CERMI, det er en lille bitte joker, indtil videre i hvert fald. Det er stadigvæk lidt dårlige erfaringer, vi har med, eller jeg vil hellere sige ingen erfaring, vi har med Sverige. Der er ikke så meget aktivitet deroppe på det her, så vi virkelig kan få noget data og noget erfaring til Danmark omkring det. Fordi det kan godt være lidt en joker, men som CERMI egentlig er lavet til, så er det tyverisikring,
som det primære, det gælder om. Der går rigtig mange historier i branchen omkring det her med, at hvad der er særlig-relevant, og hvad der ikke er på bilerne, og hvor meget det bliver lukket ned. Vi har haft en konkret sag, hvor at man siger på en ret ny Porsche, at der kan man ikke kode eller kalibrere et frontrudekamera på grund af SERMI. Og så fanger jeg simpelthen den sag og siger, det skal vi lige bakke tilbage, finde ud af, hvad er op og ned i det her. Og det viser sig rent faktisk, at det er firewallen i diagnosestikket til bilen, der egentlig gør, at man ikke kan komme ind og lave nogle kommandoer på noget som helst på bilen. Så det var slet ikke noget med SERMI at gøre. Og desværre så har vi lidt af de der historier, der nogle gange løber lidt. Men hvis bare I har lidt fokus på, at det er noget omkring tyverisikring, det er noget omkring startspærre, dog med en lille buffer i, vi ved ikke helt præcis, hvordan bilfabrikanterne endnu de definerer deres arkitektur omkring startspærren. Så vi dykker lidt ned i organisationen SERMI for, hvad er det egentlig for noget det her, hvordan er det her sat op, så at man har lidt en idé om, hvad der sker, og hvad der skal ske. Hvis vi kigger nederst til venstre i billedet her, så kan I se, at der er uafhængig værksted, og der er Remote Service, RSS, i den nederste venstre kasse. Og Remote Service, jamen det er jo blandt andet Helle Goodman, hvor vi sidder som firma, og uafhængig værksted, jamen det kan være det enkelte værksted derude i Danmark. Men vi har også nogle mekanikere, teknikere selvfølgelig, og vi er ude på værkstederne, og hos vores remote team, der har vi nogle teknikere, der sidder, mekanikere, og så videre, hvad vi ellers kalder dem, til at styre de sager der. Begge parter, om det er værksted eller mekanikere, skal have godkendelsen til SERMI, og det får man ved, at man sender nogle ansøgninger op til det her CAP, der hedder Conformity Accreditation Body. Altså det er dem, der ligesom godkender jeres ansøgning, hvor at I skal sende dokumenter på firma fra Erhvervsstyrelsen, I skal sende på jer selv med pas og billed-ID og så videre. Så det er dem, der ligesom tager sig af det. Og øverst op har vi det der hedder NAB, National Accreditation Body. Det er ligesom dem, der holder de her caps lidt i øren. Så hvis vi prøver at sætte lidt mere navn på den, jamen det øverste, det er jo noget, der hedder DANAC. Det kender I garanteret. Hvis man kigger ind i en elevator, blandt andet, eller man får lavet værktøjskontrol af Teknologisk Institut, jamen så har man i hvert fald set det her mærke før, fordi det er den største akkrediteringsvirksomhed, vi har i Danmark. Så det er dem, der ligesom holder de her caps lidt i øren. Og capsene, det kan være de her 3 forskellige. Altså i Danmark, der er der Trefco, og der er Kiva, som er i princippet svensk ejet, men de har lov til at operere i Danmark, fordi at EU-lov og forskellige andre formaliteter, de har andre firmaer og så videre, der registrerer på dansk grund. Så de er en del af den fest her, og det er Teknologisk Institut selvfølgelig også. Det er vores eneste danske, hvad skal man sige, akkrediteringsfirma, eller certificeringsfirma for. Så det er simpelthen blandt andet Teknologisk Institut og Kiva og Trefco, man kan sende de her ansøgninger til. Men jeg kommer lige lidt nærmere til det, også sidst i programmet her. Men over i højre side, der kan I se op for oven, der er noget, der hedder SERMI-organisationen. Det er ikke så forfærdelig en stor organisation, men der er en del mennesker selvfølgelig, der kun sidder med det her SERMI. Og de tager jo alle de her bump, der nu kommer på vejen, fordi vi er jo i fuld gang med at implementere SERMI, blandt andet med Sverige, som sagt, vi startede sidste år, men også at nu er landene løbende, at de kommer i gang med det her. Så de har en hel masse administrativ og så videre at sidde med. Lovforslag, som blandt andet Helle Goodman har nogle punkter, hvor vi rigtig gerne vil have noget ændret, og det sidder de at tage sig af. Så under der er der det her Trust Center, Digidentity, som det hedder. Det er Hollands firma. Digidentity,
de forbinder ligesom de her certifikater, der er på alle mekanikerne i hele Europa, plus at de har også forbindelse til de her plus 80 forskellige bilfabrikanter, der opererer i Europa. Så de har nok at se til. Digital-firmaet, det er ikke et nyt firma, de laver lignende for alle mulige andre brancher også, så de har sådan rimelig styr på deres, må man sige. Så det er egentlig sådan, at hele organisationen ser ud, mere eller mindre. Det, der er lidt med det, der er værd at sige, det er jo, at de her caps, jamen der er ikke noget loft på. Så i princippet kan det godt være, at vi på et tidspunkt får flere firmaer, der kan modtage vores ansøgninger. Men indtil videre, så er det i hvert fald de 3 her, der opererer, hvor at Teknologisk Institut er det eneste danske. Men det er sådan, som det er. Sådan lidt omkring det her workflow for, hvordan et frit værksted skal arbejde med det her CERMI. Hvis man er inde og skal lave nogle ting omkring det her startspær, immobilizer, antiseft. Ja, kære barn har mange navne, men i hvert fald, og man skal have nogle oplysninger, eller man skal have noget kodet, og man støder på, at man skal vise sit CERMI-certifikat. Jamen, den her ansatte over i venstre side, EU står jo så for Independent Operator, altså frit værksted, og employer, det er selvfølgelig den ansatte. Og han spørger herover til venstre ved VM, altså Vehicle Manufacturer, for noget information, eller for en reservedel, eller hvad det nu måtte være. Men imens at det her det pågår, så i det samme, så spørger man faktisk Trust Center i Holland, Digidentity, omkring den her unikke person, der nu gerne vil have låst op, så vi kan komme videre i dagens program. Jamen, Trust Center, de kigger jo noget på det her certifikat, og giver så besked videre op til den her bilfabrikant, eller forhandler, hvad det nu måtte være, at jamen, det er faktisk fint nok, at det her certificerings på den unikke medarbejder, det er faktisk i orden, det her certifikat. Så alt OK, vi kører. Det er egentlig sådan, at det ser ud, men det er jo ikke noget, vi oplever sådan med alle de her pile. Vi får bare besked på en app, hvad vi skal gøre. Hvis nu, at man er bruger af den her remote-funktion, altså vores Max Remote, med fjerndiagnosen, og man gerne vil have kodet noget startspærrelevant, det kunne jo være en nøgle eller retmodul eller andet, jamen så er vi lige presset ind i systemet her, hvor at man kan se over til venstre, jamen der er værkstedet og den ansatte igen, og skal så spørge om lov til at, at lave adgangen op til vores remote. Og her imellem, jamen der vil jo ske en godkendelse, at jer derude, jamen I har faktisk jeres CERMI-certifikat, og det er også OK, det er ikke lukket ned eller noget, så alt er OK den vej. Når nu der er styr på det, så går vores tekniker jo så videre med hans certifikat, og egentlig så er det samme øvelse en gang til, at vi kigger ned på Trust Center med det her certifikat. Hvad er status? Er han stadigvæk OK, eller er han ikke? Og lige sådan vores Vehicle Manufacturer, altså bilfabrikanten eller forhandleren, får så samme sang her, om det er OK eller ikke OK, og så kan man låse op og få de informationer, eller hvad det nu er. Så det er egentlig sådan, som det ser ud, tegnet ned. Det er jo ikke rigtig noget, vi skal forholde os til, når nu vi bruger det. Vi står ude på værkstedet. Vi skal jo bare forholde os til, at lige pludselig, så skal vi bruge det her CERMI-certifikat, og så er det bare frem med telefonen og åbne appen dertil, så man kan komme videre og få noget godkendt. Så hvis vi kigger lidt på appen, hvordan at den egentlig ser ud, jamen her der er et billede af, hvordan appen egentlig ser ud forfra, når nu at man kigger direkte på telefon. Og certifikatet, det ligger jo så her som nummer 2, og den øverste, det er egentlig bare kontoen og så videre, at man er registreret som den her tekniker. Så de næste
det her slide og på stykker mere, jamen der vil jeg sådan bare lige vise ganske kort, hvordan at en aktivering og en godkendelse kunne foregå. Og jeg skylder egentlig også at sige, at lige nu, der vores app, den er på svensk eller engelsk. Den vil blive oversat til dansk også meget snart, har Trust Center lovet os, sådan at i hvert fald vi kan få alle med. Hvis at, jeg kan lige bakke lidt tilbage og fortælle os, at det her CERMI-certifikat, hvis det er, at altså det er jo oprettet til, altså personligt til en selv, men hvis det er, at man forlader virksomheden og får arbejde et andet sted, så skal CERMI-certifikatet, det skal faktisk lukkes ned, så indehaveren af værkstedet har pligt til at oplyse til den CAP, hvor man har fået certificeringen igennem, at nu er den og den medarbejder stoppet, og det vil sige, så skal han slettes inden fra det her CAPs system og over i Trust Center, som de finder ud af. Det er ikke noget, at værkstedsindehaveren skal tage sig af. Han skal bare melde ind til den her CAP, han nu har brugt, for eksempel til Geologisk Institut, at der er en mand, der er stoppet her. Den her mand, hvis han så får arbejde et andet sted, hvor de også i forvejen er kørende på CERMI, jamen så skal han rent faktisk søge på en ny, den her enkelte mekaniker. Så en praktisk bemærkning i hvert fald, jeg synes, der er lidt værd at lige at vide. Når nu, at vi trykker på vores certifikat her, at nu vil vi gerne have lavet en godkendelse eller autorisation, jamen så heroppe, det kan være, det er lidt svært at se, men der står Create New Authorization, og det gør vi så. Og når nu vi trykker på den knap, jamen så ser appen sådan her ud. Det har I alle sammen garanteret også set på en smartphone. Hvis man lige skal sende et link eller et billede eller et eller andet, jamen så ser det sådan ud, og så kan I selv bestemme egentlig, hvad det er for en platform, at I vil sende det her aktiveringslink afsted på. I kan se, at vi faktisk er logget ind her som IO, altså det frie værksted. Og lige nu der forestiller os, at vi får lavet en ticket ind til vores Max Remote service. Så det er faktisk det her, vi står og gør lige nu, det her flow. Og lige så snart, at vi har sendt det her link til den mailadresse, eller hvad man nu foretrækker hos inde i remoten, det skal jeg lige skynde mig at sige, det har vi ikke 100% defineret endnu, men meget snart, i hvert fald inden 1. februar, så har vi fuldstændig styr på det her. Det er svært at sige. Nå, men vi sender det her link afsted, og det er så fint. Så tager vi lige brillerne på inden fra remoten, og så kan I se, at der står RSS herovre. Så han åbner jo så appen, når nu han skal godkende den her aktivering. Når man ligesom åbner det link, der bliver sendt til ham, remote-teknikeren, jamen det gør han jo bare ved at trykke på den gule knap hernede, så kommer kameraet frem og scanner det her link her, fordi linket, når nu man trykker på det, man modtager det, så åbner det selv op i en browser, og så skal man jo sådan set bare som remote-tekniker lige scanne den her QR-kode. Så gør man det. Vi går lidt videre, og så kan vi jo så se her, at remote-teknikeren, han er lige i gang med at stadigvæk at acceptere det her billede, eller den QR-kode, der nu er sendt. Det siger han ja tak til. Og så går kvitteringen så videre, og lige nu der er det jo så faktisk, at Trust Center og så videre, det også får besked, og egentlig verificere det her CERMI-pas, eller certifikat fra appen med. Og når nu så, at man har gjort det, jamen så er man faktisk klar, så er godkendelsen lavet til det her værksted, og det gælder i 24 timer. Så skulle der være noget, hvor at man for eksempel er lige i gang med at få kodende nøgler, og man ikke har alle nøgler til bilen, og kunden kommer senere på dagen med de sidste nøgler, så man kan få det hele kodet sammen, jamen så er godkendelsen der stadigvæk på bilen. Så skal man bare melde ind igen, at nu er man klar.
uden at egentlig skal rode mere med det her SERMI-certifikat. Så det er egentlig sådan, at det ser ud. Igen, I skal jo bare huske, at det her det er ligesom et MitID eller NemID, eller hvad pokker det nu måtte være, I står med derude. I forholder jo heller ikke til hvordan at strukturen bagved og så videre ser ud. I møder en væg, der ligesom bremser jer. I skal logge ind med en app og en QR-kode og så videre. Jamen, så er det det, I gør i alle mulige andre henseender. Og det gør I også bare her i autobranchen. Så det er jo det. Så har jeg sådan taget lidt forskellige noter med. Jeg synes, det er lidt interessant igen lige at ridse op ud fra vores erfaringer, men egentlig også fra det her SERMI-regime, som der findes, som jeg viser lige her til sidst. Som sagt, fra 1. februar, så er vi klar her i år med SERMI. Men jeg skylder simpelthen også at sige, at hverdagen efter 1. februar, den vil nok også ligne den, vi har haft i januar og hele sidste år og så videre. Fordi at der er rigtig, rigtig mange parter i det her, der skal implementere. Der er rigtig, rigtig mange bilfabrikanter, som skal implementere SERMI også i deres systemer. Og vi ved, at rigtig mange bilfabrikanter ikke er startet på det her endnu. Og vi ved også, at der er en del lande, eller nogle lande i hvert fald i Europa, som ikke engang har fundet deres første CAP endnu. Det vil sige, at de værksteder i de lande, de har ikke nogen steder, de kan sende deres ansøgninger hen, eller få noget dokumentation, som de kan sende afsted med ansøgninger. Så det er en implementering, vi skal være lidt forberedt på. Men jeg plejer at sige, at hvis nu at I er i tvivl, og I synes egentlig, I laver noget af til med det her startspærre relateret stof, eller noget der omkring i universet på bilen, jamen så vil det nok være en god idé at være med her fra starten af. Men lad være med at panikke her fra 1. februar, hvis ikke I har det SERMI-certifikat. Fordi det er ikke sikkert, at I skal bruge det. Først 14 dage, eller først måned, eller et eller andet. Det ved vi ikke. Det kommer an på jeres opgaver, om I lige præcis rammer ind i en af de bilfabrikanter, der har implementeret SERMI. Det må vi se, hvad det bringer. Men vær godt forberedt og have lige lidt tålmodighed med det her. Altså jeg plejer at sige, at jeg var jo en del også af autobranchen i 2014, dengang der var TPMS-ventiler, eller sensorer, der skulle i bilerne fra 1. november der i 2014. Og hele sommeren i 2014, der var der også rigtig mange historier, der var rigtig meget panik om det her. Hvad er det egentlig for noget, og hvad betyder det for os som frit værksted? Men vi har alle sammen fået et par bump på vejen med de her sensorer, og der er blevet adskilt noget hjul til, og sat nogle andre sensorer i på, og alt det her. Og det her, det vil nok være lidt af det samme. Det kan være, at vi lige hver især lige oplever, at der er et eller andet, vi lige skal have gjort om, eller der er et eller andet, vi ikke lige kan den her gang, eller noget. Hvis I er forberedt på det, så står I rigtig godt. Og så få taget stilling til, om det er noget for jer, eller I vil sælge bilen i byen, hvis der er noget omkring det her SERMI. Det er jo et valg, man ligesom skal tage på værkstedet, afhængig af størrelse og hvor meget man laver af de forskellige ting. Så, men SERMI igen det er kun relevant for det her tyverisikrede produkter, systemer osv. Jeg har været inde på det, men jeg siger det igen, at bilfabrikanternes ECU, altså styreenhedsarkitektur, de kan være meget forskellige. Så vi ved endnu ikke 100% hvordan at det vil opleves. Og jeg havde egentlig troet, at vi havde mere feedback og data fra Sverige, end vi egentlig har. Men der er ikke ret meget, der sker deroppe i forhold til det her. Men jeg ved også, at de danske værksteder, de vil selv noget mere, og kan selv noget mere. Mange andre ting med uddannelse og alt muligt andet, vi har været igennem. Så det vil i hvert fald være lidt forskelligt fra bil til bil, hvordan at man betegner det her SERMI. Vi har oplevet et par webportaler med originallitteratur fra
en europæisk bilfabrikant, men også fra en asiatisk bilfabrikant, der bare har lukket de her webportaler fuldstændig ned, hvor man skulle bruge et CERMI-certifikat for overhovedet at komme ind, bare at få et ledningsdiagram på en cigarettænder. Og det duer ikke. Så der var de her interesseorganisationer, der er i Bruxelles, i EU-kommissionen, jamen de var ret hurtige med øksen til lige at få det der ophævet igen. Så der skal nok, der er nogen, der er lidt med på vores banehalvdel og kigger med på det her, at tingene sker rigtigt. Så, men ellers, altså et værksted, /indehaver, skal jo ansøge om at få det her certifikat, deres godkendelse, men det skal en mekaniker, tekniker jo også. Så hver især skal sende dokumenter ind til den her CAP, man nu vælger. Så jeg skylder også at sige, at er man et mindre værksted, jamen man kan godt have begge roller, både som tekniker, men også som indehaver af værkstedet. Det kan godt lade sig gøre. Men afhængig af, hvor mange sager, og hvor stort værkstedet er osv., så kunne det godt være en idé at tage nogle ekstra gutterne med ude på værkstedet. Så er der lidt omkring det her med tidligere straffepersoner, de ikke kan opnå autorisation eller certifikat. Altså det er jo også noget, der har været meget diskuteret, men jeg ved i hvert fald, at der er nogle af kapsen i Danmark, der kigger sådan på det, at for eksempel har du en voldsdom, at du bøvler lidt med på straffeattesten, jamen det vil man se på med nuancerede øjne og sige, at det har ikke noget med tyveri og svindel af biler og så videre at gøre, så derfor kan vi godt udstede et CERMI-certifikat. Men det er kapsen, der ligesom vurderer det, og det er vi jo af god grund ikke, så derfor kan jeg ikke sådan sige mere konkret om det, men det er i hvert fald, hvad jeg ved. I andre lande, der er der jo faktisk flere kolonner på straffeattesten, i hvert fald, hvor at man har fartbøder og så videre, der egentlig også står på straffeattesten. Så der har været en masse med kategorisering af de forskellige straffe, man har fået, hvad der skal til. Men for Danmark, der er det lidt anderledes, fordi der er det jo kun, hvis det er sådan, at man virkelig har trådt ved siden af, at man kommer på straffeattesten. Så det er sådan, det er med det. Så er der lidt omkring det her med værksteder, som tilbyder, eller har tilbudt noget chiptuning, eller man har noget software til at manipulere med AdBlue, partikelfilter, EGR-ventiler osv. Hvis man finder noget af det på hjemmesiderne ved den her indgang til certificering, jamen så vil man blive afvist og få et certifikat som værksted. Så hvis man har pralet lidt med på nogle Facebook-forum og så videre, at man har lige programmeret et AdBlue-system fra på en Citroën C4 Cactus eller et eller andet, jamen så kan det godt være, at man skal finde det frem og få det slettet, hvis det er, at man skal have noget CERMI-certificering. Ellers så kan jeg sige, at vores remote igen, jamen den er en ret stor del af det her. Vi skal huske, både værkstedet skal være certificeret, mekanikeren, teknikeren derude skal være certificeret fra CERMI, men det skal vi også her hos Helle Gutmann inde i vores remote-funktion. Så for lige at man ikke sådan blander tingene sammen, så skal vi huske, at der er rigtig mange, der bøvler derude med det her med firewall, brandvæg, secure gateway. Hos Helle Gutmann, der kalder vi det cyber security management. Kære barn har mange navne, men det ved I alle sammen, at der er nogle af bilfabrikanterne, de har jo lavet, at man skal have testeren låst op til, at man kan komme igennem og lave nogle kommandoer, som at slukke en servicelampe eller slet fejl og så videre på de her biler. Så CSM, det er jo noget, der er bestemt af en UN-regel 155 faktisk. Så det er det helt store United Nations, der har bestemt, at bilerne de skal være sikre mod cyberangreb. Der er forskellige definitioner af det og fortolkning af den lov, og der har lige været en masse omkring det tyske Carglass, der har kørt en retssag imod FCA, altså Fiat Chrysler-gruppen. Og igen,
så må vi sige, at man må faktisk ikke det her med at låse 100% ned. Der skal være adgang til bilen, også uden at vi skal registrere en hel masse. Men det er sådan, at det er lige nu. Lov og regler fortolkes på mange måder. Vi har selvfølgelig vores, i den frie del af branchen, vores måder at se det på, men det er en helt anden snak. Man skal bare huske, at CSM, Firewall, Security Gateway osv., det er noget, der er bestemt af UN-reglen 155, men CERMI, det er en helt anden sag. Det er altså noget, man har bestemt i EU-kommissionen, at der skal vi have lidt mere styr på det her tyveri og kloning og så videre af bilerne. Så det er to vidt forskellige ting. Og hvis man har hørt nogle af de podcast, jeg har været med i, der har man også diskuteret, hvorvidt at det her CSM, det kommer med i CERMI-regi. Vi tænker det, vi tror det, vi forventer det, men der er ikke skrevet noget som helst om det endnu. Altså det er bare måske give mening, at man har det hele samlet på et sted. Så den svæver lidt derude endnu. Men husk, det er vidt forskellige ting, det her CSM og CERMI. Når man nu jobber ude på værkstedet med en CERMI-aktivitet, eller man har gang i det her CERMI-certifikat for at få noget lavet, eller købe noget, eller hvad det nu er, man skal gøre, omkring det her startspærre immobilizer-system, jamen så skal man rent faktisk have styr på sin, hvad skal man sige, sine ting, altså alt det, man nu har aktiviteter med. Nu har jeg snakket med Teknologisk Institut, og de siger, at hvis bare man laver ganske lavpraktisk, måske et regneark eller et eller andet, hvor man lige noterer nogle registreringsnumre, måske nogle datoer, at man har haft CERMI-aktiviteter. Fordi så kan man jo bagefter gå ind og vise, når nu der kommer audit hos jer fra den unikke CAP, I nu har valgt, jamen der vil I nok skulle fremvise, hvor mange aktiviteter har I haft på det her CERMI-aktivitet, ja. Så noget som noget datoer, måske registreringsnummer og sådan lidt forskelligt, det skal man huske, sådan at man har et eller andet sted, man kan lave lidt sporbarhed på det. Så en vigtig pointe i hvert fald. Så er der lidt omkring noget omkostninger. Jamen, hvad koster grisen, og hvad har det af indflydelse på vores økonomi og så videre. Altså alle de her ting, man nu sætter i gang, altså de her certificeringsperioder og så videre, uanset hvilken CAP I vælger, jamen så er det 5-årsperioder, man snakker om. Det er det her CERMI-regime, der har bestemt, at det er sådan. Men Teknologisk Institut, de er særdeles meddelsomme, så de vil jo gerne vise, hvad for eksempel hvordan de ser prisstrukturen, og hvordan det hele det kan strikke sammen. Så det er jeg så taget med her. Jamen den første gangs inspektion for et værksted, 5-årsperiode, med en medarbejder, jamen det koster cirka de her 3300 kroner plus moms. Skal man have en ekstra medarbejder på, igen 5-årsperiode, jamen det koster cirka 1200 kroner. Så det er ikke så voldsomt, når man tænker på, at det er en 5-årig periode, men der er selvfølgelig en udskrivning lige her nu. Så kommer der nogle stikprøver på værkstedet. Der er i hvert fald en uanmeldt stikprøveinspektion i hele 5-årsperioden, minimum en, og den koster cirka de der 3700 kroner plus moms. Men jeg skal skynde mig at sige, at hvis det er, at man får lavet en audit, og tingene ikke er, som de skal være, jamen så kan det jo godt være, at den her CAPS, der nu kommer ud og laver auditen, at de vælger at sige, at vi synes ikke, de har ret meget styr på det, så nu giver vi den en måned, en uge, 2 måneder, et eller andet, og så kører vi lige ud og kigger igen, fordi vi skal være helt sikre på, at tingene er i orden. Der står ikke begrænsninger på de her uanmeldt besøg, så det er selvfølgelig bare med at have styr på sine ting, når nu at de kommer og vil lave en audit. I den her 5-årsperiode, der på de sidste 6 måneder, når nu de 4,5 år det er gået, jamen så kommer CAPS'en ud igen og laver et anmeldt fornyelsesbesøg hos jer, som egentlig også er en inspektion, hvor de kontrollerer de samme ting som til den uanmeldte.
Og her finder man så ud af, at man så skal have fornyet sin certifikater og så videre. Og ja, inklusive en enkelt medarbejder, jamen der er vi oppe i 4900, altså knap 5.000 for den omgang ude hos jer på stedet. Og igen, hver enkelt medarbejder koster ca. 1.200 kroner for den her 5-årige periode. Så det er egentlig sådan, at Teknologisk Institut, de vælger at kigge på det. Så altså, hvordan at vores svenske aktører i det danske marked, de gør med priser og så videre. Altså, jeg har hørt lidt omkring priser og så videre, men det vil jeg egentlig hellere lade stå, og så kan I selv prøve at undersøge det. Ja, det er nok bedst, at jeg er lidt uvildig lige i den sag der i hvert fald. Men sådan ser det i hvert fald ud fra Teknologisk Institut. Lidt mere omkring omkostninger, fordi at der er faktisk noget forsikringsværk, man skal have lidt styr på. Og den her produktansvarlighedsforsikring, jamen den skal være på minimum 1 million euro. Og ansvarsforsikring på værkstedet skal være på minimum den her 0,5 million euro. Og dengang vi først begyndte at grave i det her sidste år, der var rigtig, rigtig mange opkald til mig, både fra grossisternes konsulenter og værksteder osv. Så det er da helt vildt det her. Men hvis man begynder at kigge ind i den typiske værkstedsforsikring, så er der faktisk ret mange, der egentlig har det her, de her tal her, at man er forsikret inden for det. Men det er jo noget, I hver især skal prøve lige at grave i. Hvordan er I stille med jeres eget forsikringsselskab? Jeg spurgte blandt andet Dansk Bilbrancheråd, DBR, omkring, hvordan ser det ud, sådan, hvad er jeres take på det osv. Og de siger bare, at det generelle for deres medlemmer i hvert fald, det er, at de er dækket. Så der skal man ikke ind og have opjusteret nogle tal og have ekstra udgifter på det. Så det skulle være lige til at gå til. Så lidt omkring den SERMI-ansvarlige, det plejer jeg faktisk altid at lige stille et spørgsmål her, om, uanset hvem jeg snakker med. Hvem er det, der har SERMI-kasketten på hos jer, ude på det unikke værksted? Fordi uanset om man er 2 på et værksted, eller man er 22 eller 222, så er det rigtig godt, at man har en, som har lidt den her kasket på, og har lidt ansvar for at følge med. Hvad sker der med det SERMI? Hvordan er det med certifikaterne? Giver det problemer? Hvad er SERMI relevant på en bil? Ved man noget om det? Sådan at man ligesom samler alle de her informationer. Fordi en ting, det er jo, at nu starter vi op på SERMI, men der er jo også en proces bagefter implementering, som jeg snakkede om tidligere, hvor at det vil være rigtig godt, at der er i hvert fald en på værkstedet, der ligesom får lidt ekstra tid en gang imellem til lige at kigge lidt i Motormagasin og alle mulige andre nyhedskanaler for, hvad der sker på SERMI. Så skal jeg lige have startet op her i min webbrowser, fordi jeg kan lige vise jer. Jeg skal lige have fundet vores... I kan se vores hjemmeside nu. Det burde I i hvert fald kunne. Hellegoodman.dk. Hvis man kigger ind på vores hjemmeside, det her det er startsiden, kigger I herover under support og hjælpecenter, og finder hjælpecenteret, jamen så kan I finde en hel masse på vores produkter med manualer og vejledninger, alt muligt mærkeligt. Men herover til højre, der har vi et SERMI-afsnit, som også i næste uge måske bliver udvidet lidt med lidt forskellige informationer og videoer og sådan lidt forskelligt. Men herinde, der kan man blandt andet linke direkte ud til SERMIs hjemmeside, som I kan se heroppe, hvad den hedder. Og når nu man så er herinde og kigge, der står alle nyheder, hvad der sker og så videre. Det er frit tilgængeligt for jer alle sammen at kigge herinde. Nede i bunden, der er der en PDF-fil, man kan starte. Og den fortæller stort set bare alt om det her SERMI-scheme. Hvordan og hvorledes det hele det er lavet.
Det står på engelsk, men ja, masser af gode informationer, hvis der er noget unikt, man vil ind og finde. Så det kunne godt være et link, der er godt for den unikke medarbejder, der måske skal lige holde det her lidt under loop og kigge derind. Men skulle man få lyst til at ansøge lidt ved den svenske aktør her, Kiva, så kan man klikke her, og så kommer man ind på deres hjemmeside. Man taster noget virksomhedsinformation ind og navn og så videre, og så får man en mail tilbage med nogle forskellige dokumenter og så videre, man skal udfylde, og så går processen derfra at blive CERMI-certificeret både til værksteder og til den eller de teknikere og mekanikere, der nu skal det. Teknologisk Institut, de har også en fin hjemmeside her, som vi viser. Der er også masser af forskellige informationer. Der er også en aftale, I kan downloade her, en pdf, og så går man egentlig bare videre derfra. Så der er lidt hjælp at hente på vores hjemmeside, hellegoodman.dk. Sådan. Skal vi lige have... Sådan. Så er vi lidt tilbage her. Så egentlig så er vi sådan set ved at være klar, og jeg ved ikke, om der måske er nogen, der har stillet nogle spørgsmål herinde. Men det var sådan lidt mere eller mindre rundturen her. I er meget velkommen til at stille nogle spørgsmål nu, som vi kan tage direkte. Men ellers så, hvis det er, så er der en mailadresse hernede i bunden, ned til venstre, som I er velkommen til lige at tage billede af eller skrive ned, fordi så kan I I er velkommen til at skrive ind til os, og hvis der er nogle spørgsmål og så videre. Vi vil hellere end gerne hjælpe med at få jer på rette vej og så videre fremadrettet med, hvor meget og lidt, hvad der skal svares på. Så ellers så vil jeg sige tak for nu. Jeg håber i hvert fald, I har fået noget ud af det. Ja, ellers så må I klage ind på den mailadresse. Men ellers god aften til jer, og tak for nu.